Hejsa. Må kærlighed være med jer. Det smukke ved livet er, når vi indser, at inde i os er der noget, der er så dybt, at vi ikke pludselig bekymrer os. At noget, der tager vare på os. Det smukke ved livet, det er, når man begynder at opleve, at man falder til ro, og begynder at hvile i ens selv, og være ens selv. Der er altid noget, der hjælper dig. Det handler om at være opmærksom på, at det allerede er der. Start med at bede. Det vil gøre en kæmpe forskel i dit liv. Det gør det for mig. Må kærligheden være med jer.